Clavis er en landsdækkende uddannelsesinstitution, som tilbyder en lang række forskellige kompetencegivende kurser, både til etniske danskere og til borgere med dansk som andet sprog. Vores primære ydelse, det er undervisning i dansk som andet sprog for voksne indvandrere og flygtninge, der har brug for at lære dansk. Digital undervisningsteknologi er rigtig godt til os at ramme de kursister, som måske ikke har så stærke læse- og skrivefærdigheder, fordi den digitale undervisningsteknologi også er billed- og lydbaseret. Jeg bruger EtsLearning ret meget generelt i min undervisning. En rigtig væsentlig del i forhold til kursistkontakten, det er det her med, at vi opleves som værende til rådighed. Det er muligt at kontakte os og komme i dialog med underviserne. Is it the silent or the soft? It's the Number 7. Yeah, number 7 is the soft one. Man behøver ikke nødvendigvis at kunne læse og skrive for at bruge digital undervisningsteknologi. Og det er også det samme med vores læringsplatform EtsLearning. Her der kan man jo også lægge alskens materialer ind på læringsplatformen. Både lange tekster, men man kan også lægge video ind og lydfiler ind, som også den målgruppe, som er læse-skrivesvag, kan profitere af. Hvis jeg kan ikke komme til klasse, nogle gange jeg kan få artikel, hvad min kursister laver i dagen. Via EtsLearning kan man så for eksempel også sende lydfiler, har jeg oplevet ofte, at kursisterne gør. Og siger, hej Jonas, nu har jeg altså lige optaget mig selv. Og jeg fortæller lidt her om et simpelt emne, som det jo ofte er, de skal min familie eller min hverdag eller et eller andet. Og så vil jeg så være i stand til at kunne lytte deres præsentation igennem, og så give dem noget skriftlig feedback. De behøver ikke at kunne særlig meget digitalt for at kunne gøre det her. Hvis jeg har opgaver, eller jeg skal sende det til lægen, skrivning opgaver eller spørgsmål om nogen jeg ikke forstår, så vi kan spare på EtsLearning. Det, der er vigtigt, er, at vi har en relationsdannelse i forbindelse med EtsLearning. Altså det med, at vi kan holde fast i kontakten, ikke kun i undervisningssammenhæng, men også uden for skolen og uden for undervisningstiden. Det synes jeg er vigtigt, fordi det kan være med til at understøtte en læring, der er kontinuerlig og ikke bare betinget af altså de få timer, de rent faktisk er her. Det er jo rigtig godt at kunne holde styr på online-kursisterne, også deres brug af EtsLearning og de forskellige opgaver, de skal arbejde med. Så der plejer vi at gå på 360 rapporter, for at få et overblik over, hvad de arbejder med, og hvornår de besøger EtsLearning, og hvor meget de gør. Og så vil vi så kunne gå ind på status, for at få en idé om, hvad den enkelte kursist arbejder med, og hvad der måske ikke bliver arbejdet med, og derigennem så også få overblikket over, hvor godt de forskellige kursister er med. Jeg oplever, at kursisterne sætter utrolig stor pris på EtsLearning, og det her med, at de er i stand til at komme i kontakt, i dialog med underviserne. Deres hverdag er ofte præget af meget, hvad kan vi sige, uro, og der er en masse nervøsitet ofte, specielt i forbindelse med alle de prøver og tests, vi skal afvikle. Og der er det rart, at der er en måde at nå os, som kan skabe tryghed, og det kan EtsLearning. Så EtsLearning skaber tryghed over for kursisterne, i det de ved, at vi altid er der til at hjælpe, til at give en hjælpende hånd, hvis de kontakter os der.